Vi starter med en familie, som sidder omkring et bord. De diskuterer livligt deres fremtid og muligheden for at flytte til Sverige. Har de overvejet at etablere sig i Sverige, hvor familien aktivt søger efter lejligheder og undersøger mulighederne for visum? Hvis du ikke er EU-borger, kræver flytteprocessen også, at du gennemgår proceduren med at ansøge om opholdstilladelser til dig selv eller til ikke-EU-familiemedlemme. Det er vigtigt at forstå det svenske skolesystem for dine børns skyld. Du skal også orientere dig om de lokale ressourcer samt relevante regeringskontorer og deres tilgængelige tjenester. Vi blev etableret i 2015. Vi tilbyder kvalitetsrådgivning, effektiv vejledning og omfattende information for at hjælpe vores kunder med at slå sig ned i landet. Vores tjenester omfatter destinationsservices, mobilitetsservices, immigrationsservices, interkulturel kommunikation, investering i Sverige og ejendomsforvaltning. Du kan træffe os i Sverige fra mandag til torsdag og hver fredag i Danmark. Besøg nu App Store eller Google Play Store for at downloade Sweden Relocators-appen. Forenkl din immigrations- og flytteproces med blot få klik.